Velkommen alle sammen til MC Fat Girls. Halløj, jeg hedder Josefine. Og jeg hedder Nicoline. Og vi spiller Minecraft i dag. Survival Games inde på Hive MC. Vi er lidt af nye starter. Men vi har vores egen Minecraft-profiler, som er blevet hacket. Så derfor låner jeg i hvert fald min fætters. Og hvad med dig, Josefine? Jeg låner min brors. Vi er ret heldige med det her. Det er i hvert fald lidt irriterende, at vi er blevet hacket. Ja. Yeah. I hvert fald, hvad voter du? Jeg voter Eudisauce. Det er 5'eren. Hvad skal jeg så skrive? Den der skråstreg V5. Altså, det er mellemrum imellem det. Vi har vist en okay, så. En svensker, der ikke kan finde ud af engelsk. Anyone bang team. Josefine. Ja. 1 minut. Wow. Hey, vi kan se hinanden. Halløj. Hej. Jeg kommer måske til at kalde dig lidt Jose. I hvert fald, lad os få det her startet. Det ser ud til, at der er lidt læk. Jeg har masser af tid. Min computer er ikke så god, så det er derfor, der kommer lidt. Det er lidt nederen, jeg skal gøre det her, men det er det eneste, jeg kan gøre for at få min FPS til at være bedre. Okay, løber vi bare baglæns, eller går vi ind i midten? Jeg går efter nogle af kisterne. Jeg ved ikke med dig. Okay, jeg vil også prøve. Okay, vi siger bare hinanden. Vi er bare i området af det, hvor vi er nu, og så løber vi bare tilbage. Nej, for så bliver de altid tømt. Stensvær og en diamant. Nej, jeg fik det ikke. Jeg fik ikke noget. Jeg har ikke fået noget. Så. Kan du følge dig efter? Jeg leder efter testene. Det Nicoline. Ja. Det er faktisk rigtig godt at blive her i området, fordi der vil spawne vist nyt loot i. Ja, efter et stykke tid. Ja, så vi skal bare blive herinde, og så får vi gode ting. Hvor er du? Jeg følger efter en anden. Jamen, hvad hvis du dør? Kommer jeg ikke til. I hvert fald, jeg har lige fået en. Jeg dør! Nej. Øj, pas på ham. Han har rigtig meget armor. Okay, jeg løber. Teleporter. Lad os sige, jeg har kun 9200. Jeg har weed i hånden. Små weed. Okay, jeg skal nok sige, hvor at de kommer fra. Tak. Der kommer en fra over ved det der stadion-agtigt. Der er en derovre. Jeg skal nok se, om der er nogle... Hey, der er en chest. Nå, ingenting. I bygningen ved siden af dig, der tror jeg faktisk, der er noget. Dør du? Nej, jeg faldt bare. Nej, Josefine. What the fuck? Nå. I hvert fald, hvor chest. Nå, det var der ikke. Jeg er fanget. It was a trap. No. Jeg taber til mig selv. This can't happen. What the fuck? Nå. Han der. Eller der var en låge. Jeg håber, at du ikke har set den. Jeg tror lige, jeg er trap. Der er en kiste deroppe. Så. I det næste rum er der også en. Og i det næste er der også en. Og i det næste er der også en. Jeg tror bare, de er alle sammen tomme. Det skal jeg også med. Hoveder. Skam lige hovedet af mig. Det er dumt. Du er bare i nærheden af midten. Det er derfor, du ikke kan finde nogle ting. Dumpap. Og hvis vores stemmer lyder lidt hæs, så er det fordi, vi har hæs. Bare så ved det. Prøv at se. Så Er du ved mig? lidt, fordi vi er
er i den alder, hvor er det? Kigger du hos mig? Ja, Se, hvis der måske der er en sneblok, der er smeltet. Jeg siger det bare, der er hen ved sådan vandland, tænker jeg det er. Så er der en rutsjebane, hvor der er en kiste op på, som jeg meget tror, eller gætter med, at der ikke er nogen, der har pillet ved. Jeg prøver lige at gå ind til spawn og se, om der er spawn noget nyt. Det tror jeg først sker på natten. Det burde du meget gerne. Der står en midt ude på vejen. Selvfølgelig er den tom. Hen. Nicoline. Nej, Josefine. Ja. Du er ved spawn, ikke? Næsten. Jeg har glemt vejen til spawn. Jeg kan heller ikke finde spawn. Jo, jeg har fundet spawn. Ja, jeg har også fundet spawn. Der er du! Bagfra! Der er du! Jakob, ja. Lige om lidt. Jeg løber af alle kræfter. Er de så ikke bag mig? Nej, de kommer. Løb alle dine kræfter. Det gør jeg også. Jeg sprinter. Jeg må ud til det hvide slot. De må time. Kan jeg give dem noget weed, og så bliver de glade? Røg det! Røg det! Slå mig! Nej! Øv. Jeg var nummer 13. Se, der er det her hvide bjerg. Lad os bestige det. Josefine, du er simpelthen bare her. Det er en vane. Det er bare... Kald jeg dig Josefine? Ja. Jeg synes, jeg kaldte den. Jeg troede, jeg kaldte det noget, jeg ikke mente. I hvert fald, hvis du går i hop, så der, hvor vi joinede sidst, er der en SG43. Jamen, jeg bestiger lidt bjerg, helt ærligt. Hop inden den er tom. Enten er tom. 12 ud af... Enten er tom. Den er fuld. Kom nu. Skal jeg skrive hop, enten er tom? Hop. Skriv nu bare hop. Josefine, skynd dig, please. Der er kun 4 pladser tilbage. Jeg bestiger lige det her bjerg. Flot, Josefine. Okay. Klam idiot, mand. Ja, flot, Josefine. Så, I det mindste, nu er jeg. Den over 43. 38, ikke? Kan du se Hvad for en? 3 ud af 24. Jamen, GS hvad? SG 38. SG 38. Den er over SG 43. SG 38. Ja, jeg joiner. Godt, ja. Hvad er kisten? Ingenting. Skal vi ikke sige, det her det er det sidste survival game, vi spiller, og så spiller vi Splag. Altså Spleef med egg. Splag. Og hvis videoen bliver lidt kort, det er fordi, jeg simpelthen ikke kan se, hvor lang tid jeg har optaget. Vi skal huske at sætte ur næste gang. Ja, det skal jeg. Fordi jeg har ikke pandicam, så jeg kan desværre ikke se, hvor meget jeg har optaget. Jeg bruger Frank. Nej. Hvad? Hvad? Ja. Nej. Hvad sker der? Yes. Yeah. Du er bare en lille liv. Achievement unlocked. Yes. Beklager, hvis mit tastatur larmer lidt, fordi jeg har fået en masse gaming gear. Okay, der er 15 sekunder tilbage. Jeg skal se, at det er skin, eller skifte navnet. Nå ja, kan man overhovedet skifte sit navn? Nej. Jeg bliver sur. Josefine, ved du, om man kan skifte sit navn? Det ved jeg ikke helt. Hey, vi står ved sådan en anden. Halløj, ikke.
Lucky Ash. Ikke den vej, Trumpe. Lucky. Okay, det var egentlig ret nederen. Jeg havde en diamant på mig. En hel diamond. Ja, vi kunne have lavet diamantsværd. Der er ikke nogen chestes inde i midten. De kommer der. Jeg tror, det er 30 sidste sekunder. Yes. Ja. Så du lige det? Josefine, så du lige det? Nej. You never had seen that. Fuck, hvor det klamt. Jakob, Josefine, jeg vil nok bede om, eller hvad med at gøre det der, fordi man får ondt i halsen af det. Jeg går efter den, jeg kan se. Jeg går også efter den, som jeg kan se. Okay, jeg får en til at smadre. De er med navn. Nej. Det var mig, der tog det. Okay, kom, følg mig efter mig. Nej, løb. Kom efter mig. Ej, Josefine, seriøst. Ja, kom. Ej, så tager jeg lootet, din lille shit. Lad os gå ind i banken og hæve nogle penge. Er det her en bank? Spørg mig. Nej, det er ikke en bank. Kig herop. Bare se. Jeg tror, at der er noget inde i de der 2 bankbokse, eller er det reaktor, eller hvad? Ej, vi skal altså løbe nu. Løb. Vi skal finde nogle nye ting. Fandt du noget? Nej, der er ingenting heroppe. Jeg gik op på heroppe med Jeg dem. har fundet en garage. Okay, jeg har fundet nogle ting. Der er noget i, selvfølgelig. Hvor er garage? Nej, nu er vi splittet. Josefine, for helvede. Der er en knap på den der. Ja. Hvor? Jeg har fundet en garage. Ja. Der står en brandbil. Chok. Efter mig. Jeg er på vej. Jeg skal gå hen. Fordi jeg ved Jeg tænker bare, vi løber videre ned. Skal vi bare mødes, eller hvad? Okay, jeg har fundet en wooden axe og nogle leggings. Chain. Jeg har lige fundet en chain helmet, guldbukser og et guldsværd. Jeg har også bare lige fundet en træøkse. Der fandt jeg lige en guldhelmet til dig, hvis du vil have. Der er noget loot herinde. Det er det garanteret ikke. Jeg er ved lufthavnen. What? Lufthavnen? Er der en lufthavn? Ja, jeg er i en lufthavn lige nu. Okay, jeg har faktisk fundet gode ting, mener jeg. Det er jeg også. Guldsværd. Da. Nej, jeg kan ikke åbne den der kiste. Man kan ikke åbne kister med våben i hånden. Nej, jeg kunne åbenbart bare ikke. Jeg kunne åbne den ene, men ikke den anden. Okay, der er nogen der. Okay, jeg fandt et stensværd. Jeg har også et stensværd. Jeg har også et guldsværd. Et guldsværd kan vi ikke bruge til noget, det er en lille fuck. Okay, jeg tænker, jeg går ind på woman badeværelset. Det passer også meget godt til dig. Er der nogle ting herinde? Nothing. Det fandt man godt Så med går jeg. drengetoiletter. Så er det Men- lidt akavet. Der var ting herinde. Jeg håber ikke, det er mænd, der har sat dig derinde. Så er det ret med ulækkert. Nå. Hvad skete der? Jeg tænkte bare, at jeg blev fanget igen. Men jeg kunne godt slippe ud. Jeg så en knap. Jeg er stadigvæk i lufthavnen. Der var masser med loot her. Chain helmet. Jernøkse. Den er ikke et stensværd lige så godt. Jernøksen. Bortset fra jernøksen holder faktisk længere. Det er sgu da lidt lige meget. Jeg bliver Nej, bare ved det- med at finde bokser. Hvorfor bliver jeg ved med at finde bokser? Jeg mangler bare nogle sko, så jeg er fuld armor. Jeg mangler bare en hjelm. Jeg har en hjelm til dig. Fedt. Jeg har faktisk en chain-hjelm til dig. Jeg har lige fundet chestplate. Jeg har jernchestplate og guldbukser. Ej, hold nu op med at finde de fucking chain leggings. Jeg er fucking træt af det. Jeg tror, jeg har 3 par. Jeg kunne godt bruge nogle chain leggings. Hvad er der herinde? Nå, jeg troede lige, jeg var trapped igen. Bare
mig lidt trap over alt. Bliver du bange? Oh, it's enchanting table. Enchanting. Chain leggings. Yes. Josefine, der er en kiste ovenover. Er du død? Ja, det står i chat. Ja. Og på kyllingen er der kiste. Jeg tror, der kan hoppe op til. Yes! Der var faktisk rimelig gode ting i. Hvad for nogle ting? Der var kylling. Stegt kylling. Hvad er det der flyvemaskine? Se. Flyve. Det var Hvad hedder det? lufthavnen. Lufthavn. Nede med mig. Se, der er en enchanting table med lapis i, så man kan enchante. Og så jeg havde noget jern, så kunne jeg få en effekt med den der bacon. Med det der bacon. Så har jeg lyst til bacon. Hvad med dig? Ja, yeah, det kunne smage godt. Det er godt nok dårligt til at lave sådan nogle fødder eller til flyvende. Shit, jeg kunne flyve hurtigt. Okay, Josefine, jeg skal nok guide dig. Der er ikke Kan du se nogen chests i nærheden? Jeg kan se kyllinger i enden. Der er kyllinger, du kan nakke. Jeg kigger lige ind i skoven. Nå. Der ser ikke ud til at være specielt meget i skoven. Inde i den her bush må der være noget. Det er faktisk ret godt lavet. Nu får jeg helt lyst til at kigge i alle de der furnaces, der sidder oppe i loftet, om der skulle være noget. Jeg kigger på dig lige nu. Lige foran dig. Jeg er lige foran dig. Bag dig. Ah! Bag dig. Hej. Men jeg tror ikke, der er mere herinde. Hov, jeg er også nået ud til væggen. Det her, det går da meget godt. Der er en kiste oppe i træet, du kigger på lige nu. Det der. Ja, der er en kiste. Jeg kunne ikke løbe. Du kan gå op ad bjerget. Du kan gå op ad bjerget, din lille fuck. Gå nu op ad bjerget, din dumpop. Hvor? Nå, der. Ej, for... Nej, det er heller ikke der. Jo, der. Bare op i toppen. Gold boots on boo. Jeg har faktisk 4 pile. Okay, jeg skal Der. Prøv lige at se. Cookie. Okay, der er kun 5 tilbage. Nej, En af dem når har der... diamantsværd og fuldt diamantarmor, undtagen hjelmen. Okay, jeg er død. Okay, Pinka og Roshka er et team. Bare træsvær. Okay, de er alle sammen okay. Men jeg vil nok sige, at I vil alle sammen tale til excusing. Tak for din gode opmuntring. Undskyld, men... Udøkse. Jeg kan sige det, når jeg alligevel vil tabe. Okay, er jeg den eneste spectator? No. Der er 3 spectators. Er der? Beach caffeine. Ja. Med mig står der sådan 5 tributes remain, 1 spectator. Nå, hos mig der står ude side. Remaining 5. Spectator 3. Derude. Jeg troede bare, det så det i chatten. Okay, jeg vogter uden for huset. Shit. Der er ingenting herinde. De kommer! Alle 5 kommer! Alle 5! You're never gonna get me alive. Just kidding! Du kommer med i deathmatch. Oh nej! Du er fucked. Josefine, fucked.
du kan gå ned og nakke ham. Du har tingene. Ja, jeg ved, jeg har bedre ting end ham, men... Stadigvæk. Ja, han havde jernsvær. Okay, hvad tager vi så nu? Men hvad tager vi så nu? Du sagde noget med spliff. Ja, vi kan lige nå en hurtig omgang spliff, og så tror jeg, det er ved at være slut for i dag. Nej, det hedder splik. Okay. Splæk. Okay, jeg går lige frem til midten, hvor der er en chance. Vent lige. Jeg skal lige vælge splæk. Okay, gå frem til enchantment-tablet. Skynd dig, svin. Og så gå til højre, og så finder du en SP7. SP7. Jeg nåede også ind. Hvad med dig? Og vi skal spille chokolade. V2. Ups, ikke 23. Yeah, er det sjovt? Det ved jeg ikke. Splæk kender jeg godt, men ikke den her bane. Men det handler om, at det er ligesom Spleef, bortset fra, at du har en skål, og når højreklikker mennesker, du æg, og æggene fjerner så blokkene under de andre. Det lyder rigtig sjovt. Jeg tror, jeg har prøvet før. Det tror jeg også, du har. Vi har prøvet det sammen, tror jeg. Ja, det tror jeg godt, vi kan. Har vi, mener du? Ja, det tror jeg godt, vi har kunnet. På et tidspunkt har vi sikkert spillet. Josefine, du er simpelthen bare så sjov på de mega dumme punkter. Yeah. Yes! Yeah! Look at me! Look at me! Look at me! You're never gonna find me! Okay, vi starter! Hvor du Prepare for battle! Okay. Ikke skyd mig! Ikke skyd! Ja, ikke skyd mig ned! Bare skyd opad! Nej! Nej, jeg vil være helt nede. Oh no. Jeg tager ikke det her. Bare fordi, at jeg har de her Minecraft-navn, så behøver du ikke at bytte rundt på mig og min bror. Undskyld, jeg er bare vant til at tale med Jakob. Din bror er faktisk okay, så jeg ikke med dig. Nej! Jeg prøver bare at overleve lige nu. Jeg prøver ikke at få nogen ned. Hvor er du henne? Nej, fordi nedenunder den her blok, jeg løber på, der er endnu en blok. Nej. Ikke lige her, men... Det er der fandme ikke. Jo, der er. Der er en grøn. Og lige lidt der, hvor jeg er. Pas på. Du behøver ikke at sige... Bag dig, der er en kiste, bag dig. Du behøver ikke at kalde mig for Jakob. Nej! Jo, det ved jeg. Men tak fordi I så den her episode. Hvis I kunne lide videoen, må I meget gerne give det et like. Hvis I ikke kunne lide den, må I gerne give det et dislike. Og hvis I har noget at dele med os andre, så skriv det ned i kommentarfeltet. Håber I kan lide Håber I kunne lide videoen, og vi ses en anden gang. Hej hej. Hej.